TLC er til Copenhagen Fashion Week, og vi er nu på Det Kongelige Teater, hvor vi om lidt skal se By Malene Birgers 10-års jubilæumsshow. Jeg glæder mig rigtig meget. Det er min rigtig gode ven, og det er jo en jubilæum. Det er 10 år. Det er fantastisk. Vi glæder os, og så er det inde på Det Kongelige Teater, og vi er fine på den alle sammen. Hvad kan du bedst lide, sommer- eller vintertøj? Vintertøj, afgjort. Jo flere lag jeg kan slippe afsted med her på, jo bedre har jeg det. Så jeg trives rigtig godt lige nu. Med lange, store frakker og langærmede ting og sager og noget. Det er jeg rigtig glad for. Hvad er dine forventninger til showet, vi skal se her om lidt? Ikke andet end fantastisk. Hvad har du selv på i dag? Jamen, jeg har lidt ældre kollektioner af Malene på. For at fejre jubilæet. For simpelthen at fejre, netop. Maj, hvad synes du om showet, vi lige har set? Jeg synes, det var fantastisk. Altså, det var fuldstændig sådan Saint-Tropez og Cannes, og man sad jo og tænkte sol og sommer og varme. Det var fantastisk. Og de der hatte, jeg skal da have mig sådan en hat, det er helt sikkert. Var det en af favoritterne? Klart favoritterne. Plus, at der var rigtig meget glitter på og rigtig meget glimmer. Det synes jeg jo er fantastisk. Det kan man godt se, ikke? Hun bliver ved med at gøre mig sindssygt stolt af at tage hendes ting på og repræsentere hende og repræsentere Danmark sammen med hende, når at vi sammen ligesom tager ud i verden og viser hinandens ting på en eller anden måde. Jeg repræsenterer jo også hende som person, når jeg står i et andet land. TLC takker af for i aften efter et på alle måder overdådigt By Malene Birgers show.